Hej, mit navn er Frank. Hej, mit navn er Kasper, og du må være Odense. Ja, præcis. Lad os lige indlede med at sige, at vi kommer og optræder. Ja. Vi glæder så meget. Men nu som mennesker. Ja. Magasinet. Danmarks dejligste scene. Det, det er i hvert fald, hvad jeg har fået fortalt, det skulle være det bedste overhovedet, så vi laver en masse show, og vi glæder os rigtig meget. Ja, det gør vi. Det bliver rigtig, rigtig godt. Det bedste, nok vi overhovedet har lavet nogensinde, det kommer til at foregå i Odense på magasinet. 100% sikkert. Altså, fordi alt andet, vi har lavet, har været simpelthen så rædselsfuldt. Nu siger vi lige ud. Ja. Det fungerer. Der er nogen til at skjule. Alle ved det. Lort. Klovn, det er det værste. Ja, det er det. Klovn filmen er fuldstændig umuligt. Men det her i Odense. Trylleslut. Magi. Magic. Så det ruller klagen bare, altså punkterer. Så godt er det. Og derfor denne sang. Ja, lad os sang. Rodet til sangen, som vi har brugt de sidste 8 måneder på at skrive, er nu endelig færdig, og den kommer så her. Ja, ikke Carl Nielsen, men man er bedre. Det er bedre, ikke? Ja. Det er sådan der lige sætter Rodet til Martin og H.C. Andersen helt over hjørnet. Ja. Den kommer her. I de tider, hvor jeg står op, der kigger jeg ud på Odense. H.C. Andersen. Rigtig fint. Kom til Odense. Knuckles?